Employer Branding Manager, det er, man kan sige, jeg har ansvaret for, hvordan folk de tænker om os som arbejdsplads. Det vil sige, at jeg har kontakt ud til studerende, jeg har kontakt til hvad kan man sige, jobsøgende ude på karrieremesser for eksempel. Og så laver jeg også forskellige arrangementer for vores medarbejdere, så de kan, hvad kan man sige, se mulighederne i banken for eksempel at flytte sig rundt internt. Jeg sidder i HR-afdelingen, og der er rigtig meget HR i det, da vi selvfølgelig baserer vores arbejde på de statistikker, der ligger, hvilke nogle medarbejdere vi har brug for, dem der rekrutterer, hvem de har brug for at rekruttere ind til de forskellige forretningsområder. Men samtidig er der rigtig meget kommunikation i det. En typisk dag for mig på kontoret, det kan være mange forskellige ting. Det kan både være, at jeg kan stå en hel dag på en karrieremesse og tale med for eksempel studerende eller færdiguddannede, som er interesseret i et job hos Nordea. Det kan også være, at jeg sidder og planlægger vores strategi, hvem det er, vi har brug for, målgruppeanalyser og den slags ting, sammen med de rekrutteringsansvarlige. Og det kan også være, at jeg sidder og taler med forskellige studenterforeninger og planlægger, hvad vi har lyst til at lave i forhold til dem i løbet af et år. Der er mange, der tror, at for at arbejde i en bank, så er man nødt til at være vanvittigt god til tal. Der er selv et godt eksempel på det. Jeg er ikke talblind, men det er ikke langt derfra. Jeg vil sige, at vi tager rigtig mange forskellige profiler ind, for det kommer jo an på, hvilket job man bliver rekrutteret ind til. Og hvis man ser på det på den måde, så kan man sige, at bankprodukter og regninger og den slags ting, det kan man langt hen ad vejen tillære sig, men en rigtig god empati eller en kundeforståelse eller den her evne til at sidde i en rådgivningssituation og være der, det er vigtigere ting, og det er sværere at lære til. Vi kigger på det, både til filialerne og til hovedkontoret. Og samtidig så kan man sige, at på hovedkontoret har vi jo en lang række profiler, som har nogle helt andre baggrunde. Jeg ved, at vi lige har ansat en filosof til en ledelsesrådgivningsposition, fordi de vil prøve at få nogle helt andre og nye tanker ind der. Jeg tror, HR er en bank. Sådan helt med de brede penselstrøg, så er HR en bank det samme som HR andre steder. HR handler om at støtte forretningen så meget som muligt i forhold til at få de bedste medarbejdere ind, og sørge for, at de medarbejdere, vi har, de har gode vilkår, og at vi lever op til de vilkår, vi har aftalt med dem. Det handler om kontraktforhandlinger og lønfastsættelse, og der er en masse administration, der er en masse uddannelse og udvikling af kurser og den slags ting. Så på den måde, så er det meget, hvad kan man sige, bredt, hvad man laver i HR, også i en bank. Jeg tror, det med at arbejde i en bank, og om hvorvidt det er kedeligt eller ej, jeg har selv en baggrund inden for sprog og kommunikation, så jeg så heller ikke bank som den naturlige vej for mig. Men da jeg så kom inden for dørene, så fandt jeg faktisk ud af, at det var ret spændende, og det ikke kun handler om at flytte penge frem og tilbage, det handler om vanvittigt mange flere ting, og en af de vigtigste ting, det er jo medarbejderne. Nu støder man jo ind i folk, som tror, at det med bankverdenen, det er midaldrende mænd det hele. Faktisk når det er der flere kvinder end mænd, sådan helt statistisk set i Danmark. Så det møder jeg ikke så meget i min hverdag. Man kan sige, at i visse afdelinger er der selvfølgelig overvægt af mænd, og i visse afdelinger er der overvægt af kvinder, men jeg har haft en meget, meget positiv oplevelse som ung kvinde med en karriere i Nordea. Jeg har fået virkelig gode muligheder fra starten, og meget hurtigt fået ret spændende opgaver, hvilket også har været overraskende i forhold til mig selv. Man kan sige, at vi har et graduate-program, hvor vi hvert år, det er så på nordisk plan, tager omkring 60 unge ind, som er helt nyuddannede, og som kommer ind med deres akademiske baggrund, men ikke med så meget praktisk erfaring. Og det synes jeg viser, at vi virkelig støtter op om at tage nyuddannede ind.